laver bunker. Hun er helt i hop, lad arm op top. Mænd til sig, glem til sig, fuck til sig. Flet fissen, selvom det svært ikke at hate på hende her kendisen. I folkeskolen der var jeg talblind, men da der kom 6-0 på checken, kunne jeg pludselig se alting. Jeg har ikke brug for en doktor til at fortælle mig, min livsstil er fucked up. Jeg har brug for at bestille en helikopter, for jeg har et job klokken 12 op i Aalborg. Tessa for evigt, Tessa for altid. Kontoen er ligesom min røv, ikke til den smalte side. Der er mere end 8000 næver i en klip, så hvis du vil gå mig på næverne, må du ned og slik. Okay. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay.